første take. Er det er det, jeg skal sige? Ja. Jeg kan ikke lide det her. Handling. Velkommen til Røgvandrapporten. Det er den 4. december. Og jeg skal faktisk egentlig fjerne det her, fordi det er ikke det, det handler om. 444. Hvor er den henne? Ja. Nå, men så tænder jeg den sådan imens. Ja. Måske. Hvis du kan. Hvis ikke jeg er bange for lighter. Au! Det kommer ikke til at ske det her, faktisk. Bum! Hey! Der står at lave æbleskiver. Ej, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke tænde det her lys. Værsgo. Nej, tak. Og jeg har hørt, at der er spænd, benspænd eller øjenspænd, eller hvad man kalder det for. Armspænd og øjenspænd. Armspænd og øjenspænd. Yes. Skal vi slå sten, saks, papir om, hvem der ikke må have nogen øje i øjne? Okay. Sten, saks, papir. Du skal gøre det på nu. Undskyld, det løber meget. Okay, vi gør det på nu, kan jeg godt mærke. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Yes. Nå, vent, hvad skal jeg så? Men du kan jo godt se igennem det der, kan du ikke? Nej. Ej, det var rigtig meget. Du skal lave en æbleskive dej. Vi når ikke at lave æbleskiverne i den her omgang, tror jeg ikke. Fordi så kommer det til at tage lidt for lang tid. Ja, og jeg må ikke have nogen øjne, og hun må ikke have nogen arme. Så læg med dine arme. Godt. Jamen, du skal... Det er din skål. Det er nemlig rigtigt. Yes. Lige foran dig, der står noget bagepulver. Der skal du have cirka... Ja, det er salt. Så skal du lige lidt... Yes, det er bagepulver. Så skal du lige åbne og tage lidt af. Hvor meget? Sådan cirka en halv teske fuld. Det ved jeg jo ikke, hvor meget er. Nej. Siger du stop? Ja. Jeg skal nok sige stop. Ja, det er fint. Okay. Den der må du godt tage. Der skal også lige en halv teske fuld. Ja, tak. Okay. Hvorfor har vi ikke fået... Hvor meget er det? Hvad skal jeg have nu? Hvorfor har vi ikke fået nogen teske? Det ved jeg ikke. Yes. Godt. Der skal du tage noget... Jeg ved ikke lige, hvad det er. Vaniljepulver. Ja, hvor er det henne? Til højre. Jeg kan ikke den anden højre. Den der, ja. Det er der skal halvanden teske i. Det er forholdsvis meget, ikke? Jo, det er fordi, det smager lækkert med vanilje. Jeg er så ked af, at I ikke har nærbillede på det der. Det er fantastisk. Der, så skal du herover mod mig. Yes, lige der. Sæt din hånd ned. Mel. Og der skal du have cirka en halv liter. Det ved jeg jo slet ikke, hvor meget er i mel. Hvorfor er det mel? Forestil dig, hvad der kan være inde i en mælkebytte. Ej, du skal ind på skålen. Lidt længere til min side. Nej. Ja, sådan der. Tak. Pas på, du er lige her. Yes. Fortsæt lige lidt mere. Må jeg godt komme ind. Yes. Tak skal du have. Fint, stop. Ja, det var nok. Og så skal du have lidt sukker i os. Meget lidt. Og den er også over ved melen cirka, der hvor den var. Hvor meget skal der i den? 2 teskeer. Lidt mere. Tisling. Det svinger lidt op. Kan du ikke sådan... Lidt mere nu. Yes. Nej! Undskyld, det er fint med sukker. Der skal ikke være sukker i nu. Okay. Der skal ikke være sukker i. Du skal lige røre lidt rundt med pisken. Jamen, jeg skubber til at tænke. Hvad? Du skal røre på rundt med pisken. Godt, så får man det lige blandet ordentligt, så der ikke er nogen klumper. Tag dit æggene i den der lille bøtte der, eller et glasskål. Lidt til højre. Yes. Så fjerner du 2 af æggene. Det sidste, så slår du lige ud i den lille, så vi er sikre på, at der ikke kommer nogen skaller ud. Ja, det ser så fint ud. Det var du fandme god til. Jo. Det er jeg ked af, det kan kameraet overhovedet ikke se her. Prøv at tage det. Fortsæt. Det gode arbejde. Nej! Du skal lige mærke, hvor skålen er for filen der. Du kan ikke bare... Ja. Og så skal du lige... Prøv at se, om du kan lige lave lidt piskning. Jeg ved ikke, om man pisker før eller efter. Eller sådan noget. Jeg synes, den her dej, den virker meget flydende i forhold til, at der ikke er kommet mælk endnu. Den er så tør, som noget kan være. Nå, altså, det er ligesom vallepulver kakao, det der. Det er helt vildt. Jamen, det er jo meget... det kan jeg godt mærke. Det er meget tungt, det pisker lige her. Men så skal jeg vel have noget mælk i. Ja, du skal have... Kan du? Det er meget mælk. Jeg kan ikke huske opskriften. Jeg ved, aner ikke, hvor mælken er. Yes. Okay, så tror jeg lige, du skal tage lidt ad gangen. Så bare sådan lige... Ja, okay, det er fint nok. Jeg kan simpelthen ikke holde masken. Så stop, og så lige rør rundt. Hvor meget tror jeg, der skal i sådan der? Så... Ja, der skal lige lidt mere mælk i. Ja, stop!
i morse. Jeg tror, jeg hældte en halv. Jeg tror, det bliver verdens mest klumpede æbleskiver, der er det her. Ja. Jamen altså, jeg vil sige, den er der så godt som. Jeg kan ikke gøre noget for dig. Det ligger et visk stykke lidt længere over end mælken. Lidt længere. Ja, og lidt længere til venstre. Lidt længere til venstre. Jeg rommer. Jeg tror, vi siger tak for den her gang. Og der er vel flot. Kan I se den? Skal du lige vise den op til kameraet? Ikke så! Det er så voldsomt. Kan du lige tage det roligt? Ad, hvorfor er der sukker ud over det hele? Tak for i dag, og I så med. Og vi ses om en time og en dag. Yes. Er jeg det rigtige sted? Nej, du er tilbage i FDF Uby. Fedt.